Smash Mode! Oh my god! Oh my god! Vent, der er ikke... Du siger ikke, at der ikke er nogen, der er på markedet lige nu. Oh! Nej, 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 du må tro mig, du må tro... Prøv at sk... No way, jeg tjekker lige hans pris. Jeg lige pakker... No. Jeg ved, du troller mig, jeg ved, du tror... This... Nej, nej, nej. Der er ingen vej i helvede, at han har 3 mil værd. No fucking way. Jeg tjekker her. Oh my god. Rashford er extinct. Han Simon Season er extinct. Så jeg får en extinct spiller. Oh my god. Okay, han er oh boy. Vi er blevet færdige med 2 ekstra Premier League. Oh, vent. Er du perfekt? Ja, min ven til at åbne nogle pakker for mig. Jeg glemmer altid det der. R2. L2 og R2. Det er non-right. Den kan jeg godt give slip på. Okay. Lad os se, hvad bliver du? Er vi heldige at få noget godt? Jeg vender mig om, din porter. Det er Arsenal, lad mig gætte det, Pepe. Rocco flag. Det er Brasilien, er det ikke? Okay, okay. La Cassette? Nej, fordi den er ikke nogen stjerne. Nej, det kan ikke være Xhaka. Hvem er det? Åh, Partey! Ja, jeg havde glemt alt om ham. Nej, det er Garner. Det er fint. Det er fint, det er fint. Jeg stod og tænkte, hvem fanden er det? Det er fint, det er det. Det kan man godt se. R2. L2 og R2. Altså det bliver den sidste pakke, før vi går over til La Liga. Lad os se. Kan vi godt slå af på noget godt? Det tvivler mig stærkt på. Men det gør vi. Slå min border. Okay. Og Tjeneste venstre bakke. Hvem fanden er det nu, der er det? Oh, Alex Telles for United, det er rigtigt. Yes, jeg skulle lige til at sige, du ikke så stor fan for mig. Nej, men det er fordi, jeg tænkte, hvem fanden er nu, der brasilianer venstreback? Jeg har glemt alt om Alex Telles. Det var det ikke. Okay, jeg lavede 2 ekstra pakker. En Premium La Liga spillerpakke. Får vi noget godt herfra? Det gør vi ikke. Vi fik en border. Jeg valgte bare at skippe den. God damn it. I det mindste er der ikke nogen duplikater. Okay, jeg kommer straks væk til derfor i en pakke. Jeg er blevet færdig med en normal liga opgradering. Så åbner vi lige over den liga opgradering. 80 plus, og vi får en... Jeg tager en Jordi Masip. Jeg troede lige, vi fik en Team of the Season, men vi er åbenbart ikke lige så heldige. Lad os se. Vi får 5 sjældne 85 plus. Spørgsmålet bare, er vi heldige, eller er vi ikke heldige? Det bliver en Team of the Season. Ja, det gør. Brasiliansk. Stand og bak. Åh. Iago. Det skam, jeg ikke kan linke med nogen som helst. Og en Kulashi, en Napoli, en Rodri og en Neuer. Nej, han er nøjeren tradable. God damn it. Det vil jeg bruge, hvis der er en NPC, jeg godt kan lave min nøjer. Ja, det var en okay pakke. Okay, jeg er tilbage med 2 ekstra premium spillerpakker. La Liga premium spillerpakker. Måske er vi heldige for en Team of Season 1 af dem. Først gør vi ikke, at vi får en gang borders eller noget som helst, okay? Det er en skam, sådan det. Og jeg bruger mange 81 vurderede. Okay, klar det er bravo, ja.
Jeg kan ikke se, om det er en eller anden rare, jeg går rundt værd. Det får vi noget godt. Vi får en walkout. Det er en Timothy Season, come on! Hvad bliver du? Brasiliansk. CDM Casemiro! Jeg tager med glæde en Casemiro. Okay! Det er det, jeg gerne vil se. En Team of the Season, Casemiro. Det er det, jeg gerne vil se. For alt er ikke rigtig nogen for der ligger, jeg vil rigtig brokke mig over. Er der ellers noget? Der er ikke ellers noget. Casemiro, hvor meget går du for? Ah, 100 korte tøjer. Det er kort til Rivers. Det ser rimelig rigtig fedt ud, det her kort, selvom det er rammet ud. Jeg er bare sådan en fan, men sådan er det. Det kan godt være, at jeg laver endnu en La Liga 4 spillervalg, så jeg kommer straks være med det. Alt sammen, jeg er tilbage, jeg laver en 5x85 plus spillerpakke. Lad os se, er vi heldige? Det er en garanti border, så jeg vender mig om. Jeg håber virkelig, det er en walkout. Det var den tyrkiske. Jeg har ingen idé. Erkin! Jeg har ingen idé. Okay, ikke dårligt. Ja, det er rigtigt. Lad os se, er der ellers noget godt? Jeg kigger ikke. Vent, der er 200 blå? Ja. Oh my god. Du siger ikke til mig, det er Llorente. Ja. Oh my god, Llorente! Yes! Llorente! Tak, Gigi. Nej. I kommer tilbage op. Oh my god. Llorente. Ved du hvad, hvor meget jeg... Ved du hvad det bedste ved det her? Han er en af dem, jeg rigtig gerne vil have. Det kort ser så godt ud. Oh my god. Og der vi går. 32. Grunden til at jeg bruger 3 timer i season er, fordi jeg har ikke plads til mange flere. Kan jeg godt bruge min twister for dig? Det kan jeg. Okay. Okay, jeg tror jeg er lige på grænsen nu. Lad os se, virker det her? Det er ikke. Måske vil det virke plads. Ja, nu er jeg på grænsen. Nå, lad os se. Sådan er det. Jeg vil ikke give op på nogle spillere her. Jeg giver op på John Stones. Grunden til at give op på John Stones er, fordi jeg er Ruben Dias. Og jeg har også Ake. Så hvorfor ikke? Og det ene ud af 3 spillervalg. Kan vi godt få noget godt? Wow. Jeg har ikke engang set ugens hold og rakket til en af dem. Skønt. Eneste problem er, at jeg er blevet til Toni Kroos. Grunden er en højspillet. Wow. Okay, jeg er tilbage. Jeg er blevet færdig med endnu en SBC. Som I kan se, vi giver op på nogle spillere. Vi giver op på en Payet, som jeg ikke har brugt så meget igen for værdig. Giver op på min Alexandrini, fordi jeg tror, vi er på den tid på året, hvor jeg ikke rigtig har brug for ham. Elektrolisker. Regulon. Jeg har allerede Luke Shaw og Lucas Digne. Sin gruller i en rød Gündogan. Jeg ved godt, at I giver op på så mange spillere her, men vi får en La Liga Team of the Season pakke. Så hvis vi er heldige, kan vi godt få noget godt. Eller hvis vi er uheldige, får vi en af de samme spillere. Så nu det... Lad os håbe, det bliver en walkout det her. Oh my god. Lad os håbe, det ikke bliver en walkout. Kommer de af. Hvad bliver du? Nej! Oh my god, jeg har ham allerede i forvejen! God damn it, EA! Jeg hader jer! Why? Ja, jeg beholder min til at få min reward til at lave en SPC med ham. Jesus Christ. Jeg er blevet færdig med endnu en SPC, som er Blank Runner. Og det betyder, at vi er officielt blevet færdig med den her SPC. Vi er blevet færdig med Gerard PK SPC'en. Den har kostet mig ret meget. Og jeg håber virkelig at få en god reward her i morgen eller senere i dag, eller når videoen engang kommer ud. Men jeg håber virkelig, fordi nu har vi også lavet Flashback PK. Jeg ved godt, nogen af jer vil nok sige, at det har måske ikke været det værd. Men for mig er jeg bare fan, og jeg er rigtig glad for at se sådan nogle flashback-spillere. Selvom man er på United, tror jeg. Lad os se, jeg får Pika. Det kan gå ind i klubben med dig. Der er også en kort trøje af Team of the Season, som jeg overvejer at lave. Men jeg venter til, at jeg har fået mine rewards, så jeg kan se, hvad jeg har fået.
Lad os åbne den her stjernespiller Electrum. Vi hælder for noget godt. Jeg spiller uhyre stærkt på det. Oh my god, det er en walkout. Hvad bliver du? Robertson! Jeg tager en Robertson! Alle walkouts er gode! Grunden til alle walkouts er gode er, fordi hvis jeg finder en Courtois Team of Season, eller en anden 85 plus, jeg gerne vil lave, det vil passe mig perfekt. Plus alle dem er også perfekte. Er nogen af jer spiller den? Nej, det er kun dig, der spiller Courtois nu. Oh my god! Jeg sælger dig med det samme. 1600, jeg sælger dig for sådan lidt. Jeg ved godt, det er rigtig lavt, men ja, sådan lidt. Robert, hvor meget kan du få? Oh my god, du kunne få næsten lige så meget som Tone Cruise gjorde. Wow, okay. Jeg er tilbage med mine rewards, og vi har nogle spillervalg lige hurtigt at åbne. Så mine venner gerne vil åbne mig for, der kan ikke vende mig om på dem der. Eller jo, jeg kunne tjekke den sig godt. Og det er guld 2, så det er. Hvem er den højst vurderet? Varane? COM? Fekir? Ja. Så må jeg spille den tyrkiske liga. Vent, Carrasco? Ja. Det er Belgien! Og Navasos! Okay, nu har jeg et svært valg her. Kan du godt tage 91 Navas? Ja. Fordi jeg har rent været sprog for det kort. Rent faktisk ikke dårligt. Jeg tager en 91 Navas. Videre til næste. Jeg vender mig om igen. Okay. Vurdering? Hvad er den højeste vurdering? Det er ikke særlig godt. Boy. Kan jeg lige vil sige så, hvordan de andre stats er? Boy, jeg skulle ikke have taget Navas. Lad os se. Det var ikke kokkighed. Det var, jeg havde rent faktisk brug for det kort. Lad os se, Davidsson. Fordi det er både La Liga og den tyrkiske liga. Davidsson bliver det. Så kører på rating. Men det var ikke for at være kokkig. Jeg havde brug for det kort. Det er derfor, jeg valgte at tage det kort. 25 hvad? Ja, det er rigtigt, det mangler det. Jeg prøvede endda at lave La Liga, men jeg kunne ikke nå at blive færdig med den i tide. Jeg kan prøve at blive færdig med den nu. Vent, så hvis jeg bruger den her, så... Ja, jeg kan helt bestemt ikke nå den her. Men det bliver så en af de pakker, vi giver mig til sidst. Okay? Den her. 25x81. Okay. Jeg kan lige så gøre det her. Fordi den burde være her. Bum. Færdig med dig. There we go, og så vi fået vores 21x81. Jo, det er rigtigt. 25x81. Ja. Ikke 21. Ja, 25, goddammit. Lad os se. Okay, med de her 5, lad os se, hvor mange er der. Ja, med de her 5 pakker, ikke? Dem er sådan lidt, de er ikke særlig gode. Så med mindre din border eller en walkout, så kan det rigtig betale til at vende sig om på dem. De er 15k pakker. Så det er rigtigt et kåre, man bare tænker. Eller en pakke, hvor man virkelig tænker, at det virkelig betaler sig. Nope. Kolarov. Okay, det er rent faktisk ikke så dårligt. Jeg har brug for højvurderede rare spillere. Rent faktisk, jeg har brug for alle mulige kort, så. De er non-rare, bare trykker 2. L2, R2. Sådan. Du lærer det hurtigt. Okay. Så er det en trendpakke. Er vi heldige at få noget godt der? Nej, det er bare en rare. Det er altid noget. Hvad bliver du? Du bliver... Oh my god. Det er bare virkelig skidt. Du ved, pakken er slem. Ja. Okay, Alex, skal vi sige det? Hvis det ikke er en border en walker, du kan trykke skip på den. Fordi at, ellers så bliver videoen alt for lang. Du kan trykke skip under pakken, hvis det ikke er en border eller en walkout. Det er en border. Shit. Werner!
Yes, jeg har allerede brugt ham i en SBC, det er rigtigt. Så jeg har godt at bruge for ham. Yes. Hvad er han om mig, mand? Du kender resten. Okay, sidste 15 k-pakker, så en 25 k-pakker, så resten, så der, hvor det virkelig er, burde være Big Boys pakkerne. Så der er en virkelig god pakke. Endnu en border, okay. Du skippede den? Goddammit, hvad er du ikke dumt? Det er rent faktisk ikke dårligt. En 83 franskmand, jeg kan linke ham til andre spillere, så hvis det kommer en god SBC. Den der, eller den der? Den der helt til venstre igen. Ja, den. Det er en 25 k-pakke. Den plejer normalt at give sjældent noget godt i sig. Yep. Matic? Yep. Okay, op. Den der skal være oppe med L3. Og så den kan du bare gå L. Ja, der vi går. Okay, så er det til megapakkerne. Jo, jeg tænker, at jeg skal vente til at se, om det er en border eller en walkout, så vender jeg mig om. Fordi jeg ved ikke, om det vil være rigtigt. Ja. Der er ikke noget. Er Serbi? Nej, vi har en border. Åh, William, det er okay. Du kender det? Okay, megapakke nummer 2. Er vi heldige at få noget godt? En border, okay. Er det noget godt? Er det Lacazette? Moise Keane? Nej, han er fransk. Åh, okay, ja, yeah, nej. Jeg har aldrig givet dig det kort. Jeg har aldrig givet dig det kort i mit liv. Det der kort, jeg har aldrig givet. Kryds. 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 Og så op med den. Fordi så kan man bytte med en duplikat, som er untradable, med en tradable. Og så kan man putte tradable derop. Okay. Næste megapakke. Come on. Nu er jeg lidt nervøs for, at vi... I nogle border. Vi får borders. Det er altid noget. Higuin. Ja, jeg har lidt styr på min fodbold, så jeg bare vidste bare lige sådan, at det er USA. Ja, det er Higuin. Så er det vores sidste minipark. Ja. Ja, det værste ville af den 55 k-pakke plejer at være noget. Vi får borders. Det er altid noget, for at være ærlig. Er det en inform? Muslera? Paul Lopez. Sirico? Donnarumma? Nej, det kan ikke være. Jeg har også målmænd Donnarumma. Jeg har ingen idé, hvem der er. Hvem er det? Dubravka. Ja, det rigtige heste, ja. Det er Newcastle. Nej, men det var bare med at blive... det var virkelig fladt, der er virkelig... Prøv at trykke kryds. Måske er vi heldige, Anna Trable. Hvis ikke så... bare L2, R2. Ja. Der vi går. Så er det videre til vores 255 k-pakker. Hvor jeg plejer normalt at få noget godt med... Nej, det var sjovt. Jeg får aldrig noget godt i dem her. Aubameyang. Det Gabon flag. Og han er triple endda. Okay. De der så spiller op. Og så resten ned og bare kvikselt. Men Aubameyang 87. Det er rent faktisk ikke dårligt. Okay, den anden bliver ingen border eller en walkout. Jeg ved det bare. Det er sådan FIFA kører altid. Den ene bliver en walkout, den anden kører ikke. Yep.
Oh boy, nu er jeg også ret begyndt for den der 85. Oh my god, det sidder sig der. Oh my god, han var den højeste blevet. Okay, vent. De to skal gå op. Både den operationstrøjen. De skal helt op på transferlisten, så du går en gang op med den andet. Yep. Perfekt, sådan der. Fordi den operationstrøj kan godt gå for noget. Okay, lad os håbe. Med det samme? Du lover at sige til mig, hvis det ikke er en walkout eller border, så vender jeg mig om med det samme. Okay. Okay, Borda, du kan huske, det lyser lidt mere. Er det en walk? Det er en Borda. Eller det er en walkout, eller hvad er det? Okay, vigtigt spørgsmål. Er det en blå? What? Ah, rent faktisk. 85 green, det er okay. Nej, det er de andre. Ja. Det eneste, der vil være nogen af de andre, vil være, hvis det var for eksempel en inform, så kan det godt være, at jeg godt kunne på at være sådan lidt, okay, ja. Bare tryk kryds. Kryds. Ja. Og så op med den. Og så er jeg to. Det var alle pakkerne. For at være ærlig, vi fik nogle okay spillere. Det var bedre end ingenting. Okay, jeg er blevet færdig med SBC nummer 2. Og vi har officielt fået Team of the Season, Thibaut Courtois. Så vi er det mindste fra en Team of the Season i den her video. Let's go, Courtois. Dejlig ende for Thibaut Courtois på holdet. Velkommen til klubben. Men jeg kommer nok til at bruge den højrated SBC, fordi at du passer ikke på holdet desværre. Men sådan er det. Lad os åbne den her pakke. Jeg får garanteret ikke noget godt med dem. Man kan have lov til at håbe. Ja, rent nok med det. Jeg fik også Robertson for værelse, det er også fair nok. Jeg fik så lige ud af alle de her kontrakter. Vent, jeg vil gerne beholde dig faktisk. Personalstrøje. Nej, det kommer ikke til at bruge nogen af jer. Okay, dårligt. Ja, jeg tror, jeg sluttede episoden af her. Jeg tror ikke rigtig, kunne lave mange flere pakker. Jeg tror, det eneste, vi rigtig kunne lave, var en sidste af dem her La Liga opgradering. Bare for at se, hvad der er for. Jeg får virkelig en højvalet kort. Så jeg håber virkelig, at vi får nogle gode kort derfra. Oh boy. Ved du hvad? Bare fordi, hvorfor ikke? Vi laver en La Liga luksuspakke. Bare fordi, hvorfor ikke? Jeg ved godt, jeg kommer nok til at fortryde det, men det bliver sidste pakke på den episode. Og det bliver nok også min sidste chance for at få en god La Liga-spiller. Goddammit. Så jeg bruger 82 for det kort. Jeg ved, det er dumt. Jeg burde ikke gøre det, men... hvorfor ikke? Vi lever kun én gang. Okay. There we go, he going, kommer her. Og så er der Paulinho herovre. Boom, 34. 37. Og det bliver han for den måde. 23. Så vi se, hvad skal vi se på front herovre i stedet for. He go in, boom, done. Okay, let's go. Så har jeg lavet en La Liga opgradering, som bliver vores sidste pakke for denne episode. Kan du være noget godt? Slut af min walkout. Bare en normal walkout, uheldigvis. Spansk. Venstre midt. Oh my god, vi har fået en inform. Okay. 86 inform Morales, det tager jeg. Jeg tager en inform Morales, som går for 50k. Wow. Og hans kort ser rent faktisk ikke helt dårligt ud. For at være ærlig. Ja, det er en god måde at slutte videoen af på. Men ja, jeg håber, I nyder den her video. Så lige like. Subscribe til kanalen, hvis I er, og husk at trykke på den notifikationsklokke. Og jeg får...